Kom, Oscar, tro på det! Det er noget hovedstød i familien. Jeg lige hovedstød det, ikke? Jeg tænkte bare, det er dejligt. Oscar scorede sidste kamp, scorede på hovedstød. Og Carsten filmer det. Det er så sjovt at se, for der står sådan to på Lukas størrelse. Og så rører bolden lige ned imellem, så gør han bare... Yes! Ja! Nej, det tror jeg ikke, det var. Jeg tror, det var også.